Jeg hedder Martin Tirstrup Hansen, og jeg er konsulent i Dansk Oplysningsforbund. Og jeg vil lige give dig et par tips og tricks til, hvordan du nemt og hurtigt kan optage en video, som du kan bruge i din undervisning. For det første, så kræver det ikke det helt store udstyr. En smartphone eller en tablet er ganske glimrende til at optage videoer med. Jeg optager den her med min smartphone. Du behøver heller ikke det store ekstra udstyr til det. Faktisk er de fleste smartphones udstyret fra, når man køber dem, med et headset, som der sidder en mikrofon i. Denne mikrofon kan nogle gange være en fordel at benytte sig af, hvis du skal optage din video et sted, hvor der er lidt tendens til baggrundsstøj. Det kan være en susen i nogle vandrør, eller noget ventilation, eller en vej ude bagved, hvor bilerne suser. Så kan det være en fordel at bruge den, men i mange tilfælde er det ikke engang nødvendigt. Og hvis du så skal optage alene, og ikke lige har et sted, du kan stable din telefon op, eller vil have lidt mere styr på, hvordan du gør det, så kan du til nød bruge et stativ. Sådan et stativ som det her, det kan findes og købes over nettet, og koster oftest mindre end 200 kroner. Så hvis du endelig skal ud og lave nogle vilde investeringer, så vil jeg anbefale, at det var sådan en her, du laver som noget af det første. For den kan godt være en fordel at bruge, men slet ikke nødvendigt. Stab den op på et par bøger, stil den op på din computerskærm, eller hvad du ellers skal finde på. Så har jeg 5 gode tricks til, eller 5 gode råd til, hvad du skal huske på, inden du kaster dig ud i at optage videoerne. Jeg har skrevet ned på en lille seddel her. For det første, husk at planlægge sådan ret grundigt, hvad er det præcis, du vil sige. Lav dig eventuelt et lille manuskript, som du kan have liggende ved siden af, når du taler. Så har du hjulpet dig rigtig godt på vej til at være en forholdsvis fattet og fornuftig i, hvad du vil sige i løbet af videoen. Øv det eventuelt igen et par gange. Det er også en rigtig god idé. Gør det kort. Det er rigtig vigtigt, at en video ikke varer så længe, så tilskuerne mister interessen undervejs. 5 minutter er absolut max, og jeg vil endda sige, at 5 minutter er også lige i overkanten. Du skal godt nok være en dygtig underholder, hvis du skal fastholde seerne i så lang tid. Så gør det kort og præcist, og del det hellere op i små videoer. Det er meget, meget nemmere at gå til, og i øvrigt også meget nemmere for dine seere efterfølgende at hoppe lige ind, hvis de skal have noget gentaget og se det igen. Hold kameraet vandret. Ikke lodret, når du optager, for det giver et meget bedre billede og er rart at se på. Hvis du har brug for at skulle gå tæt på nogle ting, så skal du zoome med fødderne, som vi siger. Det vil sige, gå tæt på dem, på tingene med kameraet, gå hen til det, du vil zoome ind på, i stedet for at bruge zoomen på kameraet. For zoomen på kameraet giver mulighed for, at du ryster mere på hænderne, fordi det er sværere at styre, og forringer som regel også kvaliteten rimelig meget på den færdige film. Og sidst men ikke mindst, brug det gode eller det bedste kamera. Og det betyder, at på de fleste smartphones, der er der et kamera både på den side, hvor skærmen vender ind mod dig selv, så den kan optage dig selv, mens du står og kigger på den, og så et kamera, der vender væk fra skærmen. Det, der vender væk fra skærmen, er oftest det allerbedste kamera, der tager den bedste kvalitet. Men nogle gange kan det, der vender hen mod dig, også være en fordel at bruge, fordi så kan du se dig selv undervejs, mens du optager videoen. Men test lige dit kamera af, find ud af, hvad giver den bedste kvalitet, og hvad giver mening for dig. Tak fordi du kiggede med, og god fornøjelse med at lave den.